5.628 tilskuere så Vejles Pablo Pinones-Arce sende det første varselsskud afsted efter 7 minutter. Men Køge ville også lege med. Heldigvis ryddede Bora Sivkovic op. 3 minutter senere pressede Vejle på igen. Denne gang var det overliggeren, der reddede Køge. Og bagefter så var det sjællændernes tur til at være tæt på. I den anden ende var Pablo Pinones-Arce tæt på efter 18 minutter. Kort efter måtte Køges forsvar give op. 50-kampsjubilar Brian Nielsen bragte Vejle foran 1-0. Vejle kæmpede videre. Efter 37 minutter blev Bora Sivkovic bremset ulovligt i feltet. Straffespark til Vejle. Pablo Pinones-Arce fik lov til at skyde, og 2-0 til Vejle. Ja, det var sgu fint. Det var ingen problem. Hvordan var det en forløsning for dig, nu du endelig har fået prikket hul på sæsonen her? Ja, altså selvfølgelig, så som angriber så tænker man lite på det, men jeg synes vi har spillet godt. Vi har vundet 3 ud af 3 kamper. Anden halvleg begyndte med et soloshow af Adesina Laval. Så enkelt kan fodbold også være. 3-0 til Vejle. I think it's a fantastic goal, so I'm happy with that. Senere var Laval tæt på endnu en scoring, og han blev også kåret til man of the match. I'm very happy with that, because I think I deserve to be man of the match because I play very good. Vejle kæmpede videre, men det blev ved de 3-0. Alligevel savnede Ove Christensen en bedre indstilling fra spillernes side. Altså, holdets præstation var jo god nok til, at vi kunne vinde 3-0, og til at vi kunne skabe mange chancer, og til at vi kunne holde 0. Men altså, vi ved jo godt, at det jo var lidt ujævnt, det vi lavede. Jeg tror, vi må lære at blive lidt ydmyge også, altså, at det er jo ikke altid, at vi sådan kan spille champagnebold hele tiden. Så det her var et skridt i den rigtige retning. Vi fik yderligere 3 point. Vi har i hvert fald ikke sat til af vores forspring i toppen. Så alt i alt, så må vi sige, at vi har lavet nogle gode forudsætninger for den næste hjemmekamp mod Skive.